Ja. Tak skal I have. Lad os se, om vi kan få klemt os ind i varmen, eller finde et sted, hvor der er lidt læ. Gå over forbi Søren og Henning. Er I der stadigvæk? Det er godt. Få købt de sidste lodder derovre. Og så skal vi have noget gløk og noget æbleskiver, og så skal vi have trukket præmier ud lidt senere. Og så vil putterunde en forhåbentlig god aften af med en sang og et godt ord.